Ja, prøv at den. Du får hjernen. Værsgo. Det er altså spændende. Det har jeg faktisk ikke prøvet før. Skal jeg er det sådan, er der flere kuverter? Nej, jeg tror godt, at det er godt, at det er sådan. Nej. Helt ind i mikrofonen. Vinderen af renoveringsprisen 2014, det er Diamanten.